Yes, hejsa, øhm, jeg, mit navn det er, okay, vi prøver lige igen. Hej, jeg hedder Malte, og jeg er en del af gruppe 6, team 6, og jeg skal vise noget JavaScript, jeg har lavet til vores hjemmeside, til vores produkt det stykke JavaScript jeg har lavet det har den funktion at det er på den her side som omhandler projekter skal vise et stykke tekst som er skjult fra altså til at starte med og det der taler om den sektion her der hedder sådan hjælper vi og det som funktionen den gør det er når jeg trykker på knappen trykker på pilen her så kommer der noget mere tekst frem end det der er til at starte med Yes. Og hvis vi hopper over i koden, så kan vi se her i øh, er min, øh, min JavaScript kode der er her. Øh, jeg starter med at lave en variable, som jeg har navngivet Hidden text. tekst. Øh, og der benytter jeg mig af den her document get element by id. Og med den så går jeg ligesom ind i HTML'en og finder det nævnte sted, hvor jeg har. Nu skal jeg lige se. Øh, fucker jeg lige rundt i det. Øh... Jo, jo, yes, ja. Hvor jeg henter det, i, lad os tage fat i det ID, der hedder hidden tekst, som er det, der er heroppe. Altså den her paragraf del. Og ligesom øh, fortæller, at det er den, jeg gerne vil gøre noget ved senere hen, kan man sige. Så har jeg her på linje 3, har jeg, sådan, har jeg den her window at event -listene som igen fortæller, at hidden text skal have en style display none. Og det vil så sige i praksis, at den ikke er synlig til at starte med. Eller den er ikke synlig. Så har jeg så altså lavet en funktion, der hedder show text. Jeg har navngivet show text. Det er en if else funktion. Og ved den, hvis det er f, altså hvis det er sandt, så vil den, når jeg trykker på knappen, vise, oh. så vil den vise teksten, jeg trykker her, kommer den frem, kommer det ekstra stykke frem her, og hvis det er en else, og jeg trykker på knappen, så vil den få teksten til at forsvinde igen. Øh, det er ligesom den del, der har at gøre med vores projekt. Så har jeg en del, som ligesom skal vise noget af øh, det resterende pensum. Jeg har lavet en, et array hernede med en variabel, der hedder noget så fint som tropisk frugt, hvor jeg har lavet et array, med, som indeholder, øh, og det kan man se, man kan se det et array, fordi jeg bruger de her square brackets, altså de her firkantede, firkantede jeg se, de her kantede øh, parenteser, som indeholder ordene mango, passionsfrugt og papaya. Øh, og så har jeg lavet et loop, hvor at jeg har lavet en variabel, der hedder i for initial, øh, som har en værdi, der er lige med 0. Det er ligesom den første del, kan man sige. Så er den anden del, det er den her, øh, som fortæller, at så længe at i er mindre end tropisk frugts længde, som i det her tilfælde er 0, 1, 2, så vil den ligesom køre det her loop her. Og den sidste del, det er det her i, som betyder, at man efter hvert øh, loop hiver fat, eller, ja, hiver fat i en ny del af arrayet, kan man sige, og altså tillægger en værdi til i for hvert loop. Det vil altså sige, at efter første loop vil I have en værdi på 1, og efter anden loop vil, værdi have, vil I have en værdi på to og så stopper den ligesom øhm, loopet derfra kan man sige og det var det jeg havde at sige til det tak for jeres tid I har været fantastiske